Ja, klar. Klaus Klar hedder du fra nu af. Er du klar? Feel the pain. Er du klar til at dø? Nej, lad nu være. Åh, oh, Bukke, lad nu være. Det er min egen øl. Judgment Day er kommet. Er du klar? Under bordet! Det er helt ny bane! Hvornår begyndte du at drikke, mand? Ja, hvornår begyndte du? Det er dårligt for, at de accepterede! Det der, det kan jeg fandme lide, at du lige spytter den sidste. Det er fandme god stil, mand. Det meste af det blev hældt ud, fordi at, det var ikke vores, så jeg hældte noget. Stevie Wonder, why are you so blind? Det er Dr. Hook. Kom til at høre Dr. Hook. Det er dejligt. Hva? Du vil ikke acceptere det, hvis jeg fylder mig. Hvis du siger Captain Hook. Det var mega... Jeg skal slet ikke, hvis jeg ikke skal. Jeg synes også, at vi klarer den okay.